Læg hånden lidt ned. Læg hånden lidt ned. Læg hånden lidt ned. Og så lægge mine fingre lidt ned. Det er ham, der kører ikke. Sådan her. Og din hånd lidt ned. Så mærker pressen lidt ned i sanden. Okay. Det er sådan, så bliver det opstået. Uden at det går ondt. Det er godt, det bliver. Prøv at tage nok til at rulle. Der er også nok på bordet. Ja. Det er nu. Ja, det er bare lige det.